Troen skal hjem og have frokost nu. Moin alle sammen, mit navn er Hans Peter, og i dag skal jeg prank min kæreste med en masse toiletpapir i hendes lejlighed. Hun kommer inden for en time, så jeg har ret travlt, og jeg mangler stadigvæk noget toiletpapir, så jeg må skynde mig ned i Rema, købe noget toiletpapir, og så tager vi den derfra. Vi ses lige om et øjeblik. Ej, shit, sorry. Ej, det var ikke meningen. Jeg fik købt noget toiletpapir. Men hun bliver så sur, når hun ser den her video, hun kan. Skal der mig altid ud, når jeg rammer den der. Folk de kiggede lidt, da jeg var nede og købte sådan 6x8 toiletpapirsruller. Jeg sagde også til kassedamen, sådan er det jo at have diarré. Men altså, nej, det sagde jeg ikke. Men man kan godt fornemme, at de tænkte, hvad skal du med alt det toiletpapir? Det var meningen, at jeg vil lave nogle rigtig fede, hvad hedder det, skud, både i slow motion og alt muligt forskelligt, imens jeg pynter op. Det har ikke tid til, klokken den er. Den er 11 over 11. Det vil sige, at min kæreste, hun faktisk går ned fra byen af. Nej, hun cykler om 20 minutter, 19 minutter for at være helt præcis. Så jeg har møghamrende travlt, hvis jeg skal få det her til at være pakket ind. Og hvis I nu tænker, ej, det spilder toiletpapir, Hans Peter, så er det faktisk genbrugs toiletpapir. Det laver du genbrugsmateriale. Og så laver jeg faktisk en kæmpe stor kugle ud af det til sidst. Det var noget, jeg gjorde meget, da jeg var lille. Sådan en kæmpe stor bold, fordi det har jeg længe vil lave alligevel på kanalen. Så slår man ligesom to fluer med et smæk og undgår mest muligt spild. Det er næste upload her, og den er ude næste lørdag. Jeg skal lige se, om der er mere skal. Jeg skal i hvert fald lige tisse først, fordi det skal jeg helt vildt. Yes, nu gjorde jeg det igen. Finder lige en ny position til det her kamera, det står lidt dumt der. Alt det her toiletpapir, det skal jeg pakke ud. Yes. Plastik samler vi herover, så får vi det lidt sjovere. Hun bliver så sur, når hun ser den her video. Nu bliver mest sur over, eller harm, kan vi sige, det er et udtryk, hun er begyndt at bruge meget. Det er, at jeg rammer den der lampe der, for nu skal jeg ud dagligt for det og slukke lyset. Men det kan I se i mine vlogs i næste uge, fordi der kommer der faktisk 4 vlogs ud. Det er ret meget, men det er fordi, de bliver så lange, så splitter den op i 4. Whatever, jeg spørger. Heldigt for mig. Så er jeg heldigvis forberedt alt inden her. GoPro står klar derovre til at filme. GoPro står. Hvor er det andet, GoPro? Hvor er det andet? Det er derovre. Der skal toiletpapir hele vejen ned der. Yes, yes, yes. Ej, nu skal jeg bare til at samle dem. Jeg kan lave sådan en fin tårn. Men det er ikke det, vi skal lave nu, Hans Peter. Jamen, jeg skal bare lige prøve, fordi jeg havde så mange sjove ting, jeg lige kunne lave med det her. Fuck, hvor fedt, mand. Men der er flere. Hvad siger jeg så? Okay, flot Hans Peter. Nu ligger det og roder overalt igen. Det var mega dumt, og jeg fik en hudafskrabning. Jeg skynder mig at få hængt en masse af det her toiletpapir op. Lad os se, om vi kan nå det hele. Det er lidt optimistisk, men lad os prøve. Jamen, så får man da også lige et par billige gardiner. Altså, det her, det er under 2 ruller, der har gjort det her. Og de koster under 12 kroner for 8 stykker, så det er billigt, kan jeg godt se. Nu ikke igen, fuck, shit. Og så trækker vi det over i lejligheden. Ah, okay, det gik 6 stykker. Whatever. Og hun hader bare rodet. Altså, jeg kommer selvfølgelig selv til at rode det op. Okay guys, jeg sparer lige lidt på kameraet her, og så går jeg lige i total beast mode, fordi hun er fri om 2 minutter, og så er det ellers bare cykel hjem. Og det kan jo være, at det er fra før fri. Hey, ved du hvad, vi gemmer lige noget først. Se, nu tog vi lige det der toiletpapir ud på toilettet, så siger jeg, at jeg også har brugt det. Det blev mega godt det der. Og der skal mere, og der skal også på det der, så vi er travlt. Okay, vi ringer lige til Nana for at prøve at se, om vi kan holde hende hen. Hej skat, hvor er du henne? Hvornår kommer du hjem? Nå, okay. Jeg tænkte på, om vi skulle tage noget middagsmad, når du kommer. Ja, har jeg flere flæskefrikadeller? Ja. Hvad? Ja, du har flere flæskefrikadeller. Ja, cool. Jamen, er du hjemme om 10 minutter? Ja, 10 minutter. Cool. Vi ses. Ja, hej. Hej. Yes, vi har 10 minutter mere. Prøv lige at se, hvordan jeg sveder, mand. Jeg er helt rød. Jeg er blevet helt opkogt. Jeg styrter også bare lige afsted. Okay, mand. Det bliver godt. Vi når det hele. Hun tror, hun skal hjem og have frokost nu. Kan man måske bruge sådan en her? Ja, ja, tak. Så kører vi. Kæft, hun kommer til at slagte mig. Nå,
Jeg må da sige, det blev lyst lige pludselig. Prøv lige at se, hvor jeg sveder. Jeg er totalt opkogt. Jeg har styrtet rundt som en i HT for at kunne nå det her. Jeg må indrømme, jeg begynder at få lidt nøje på nu. Fordi jeg tænker sådan, fuck, hvad siger hun til det her? Hun får jo et chok, når hun kommer ind. Hun slagter mig. Der er ikke noget ude i gangen her. Og døren, den er låst. Eller nej, den er ikke låst. Den er lukket, og så er jeg klar til at filme hendes reaktion. Pam! Lige når hun kommer ind. Nu vil jeg ikke larme mere, sådan så hun måske kan få mistanke. Jeg har stadigvæk nogle ruller der. Men ja, whatever. Der er toiletpapir overalt. Jeg ligger afsløbt prank. Jeg vil hellere have, at hun kommer ind sådan her. Åbner hovedet og gør sådan, what is going on, man? Laver du fucking sjov? Hans Peter, er du en idiot? Det kræftede ikke mine ting. Er det mit toiletpapir, det der? Det er det ikke, vel? Du kan jo sende dig mere tilbage. Ej, det betaler du selv i hvert fald. Du er en idiot. Og hvorfor har du tændt lyset? Det er spild, når det er lyst udenfor. Det var for, at man bedre kunne se det. Nej, det var virkelig en nederen kæreste. Prøv lige at se, hvordan jeg sveder. Jeg har styrtet rundt for at kunne nå det. Jeg stod derude, og så tænkte jeg, hvad fanden sker der? Det, hvorfor lufter fyren ikke ud, når han har været i bad? Har lugter af sådan, som om du har haft brusebad herinde. Altså, det er virkelig sådan dampet. Du rydder det selv op, ikke? Nej. Du bliver ind! Hvorfor ligger der et kondom? Nå, ej, jeg tror, du tog det faktisk meget godt i forhold til, hvad jeg troede, du ville. Jeg fik totalt hjertebanken, da du kom ind, for det tænkte, nej, hvad nu hvis hun slagter mig nu? Det kunne godt ligne at blive møghamrende sur. Ja, men derfor er jeg egentlig ikke bliver så sur. Det er, fordi jeg har været med i gruppen og snakket om vrede. Nå, det er sgu da meget heldigt. Det er faktisk mere fordi, at jeg ved, det er dig selv, der kommer til at rydde det her op. Ja, men prøv at se, hvor jeg sveder. Er du? Og har du været i bad? Ja. Ej, hvor dumt. Nu kan jeg gå i bad igen. Nå, vi er der en til tøjet. Ja. Hvor skal den her ligge henne, skat? I din garderobe. Ej, det skal den sørme ikke. Men smid der videoen et kæmpe stor fed like for fremtidige pranks. Og jeg er meget aktiv i den kommende tid, så hvis du ikke allerede har trykket på abonner, så gør der lige det. Du kan også trykke på klokken, så får du notifikation, når jeg uploader. Vi ses i min næste video, og der kommer meget snart nye af dem. Moin! Jeg sagde, jeg fik en hudafskrabning.